Lasse, sidder du ikke lidt fastspændt? Ud af alle jokes, der du kan lave, så var det den første. Er du ikke lidt fastspændt? Skal vi slippe dem fri? Nej. Nå. Community har tænkt os. Okay, når den her video får 500 likes, så 500 likes på den her video, så slipper vi dem fri. Så overvejer det her, hvad vi laver i fritiden. Men jeg skal lige først uploade den, Lasse. Skynd dig!